Jeg har læst op i flere uger, og jeg er skide nervøs. Det er en mundtlig eksamen, og jeg skal forklare teori. Jeg står på tavlerne, mens min mandlige underviser og mandlige sensor sidder nede på første række. Ja, altså tavlerne har ikke stået ordentligt fra start, så og den ene er sådan lidt for skudt, så jeg bliver nødt til at rykke rundt på tavlerne midt i min eksamen. Og jeg er stadigvæk rigtig nervøs, og jeg kan ikke rigtig nå den øverste tavle. Men min underviser tilbyder at hjælpe mig. Men så afbryder sensor og siger, nej, lad hende bare stå der og strække sig efter dem. Hun bliver så slank og flot at se på. Og lige pludselig, så bliver jeg ekstremt bevidst om, at jeg står med røven til dem. Og jeg begynder at flytte rundt på tavlerne med siden til, hvilket jo ikke gør det mindre akavet. Måske sagde han det som form for kompliment, for at hjælpe på min nervøsitet. Men det hjalp overhovedet ikke. Jeg følte, det var grænseoverskridende. Forkert. Og jeg kunne ikke sige noget. Fordi jeg vidste, at om få minutter, så skulle selv samme mand give mig karakter for min præstation. Så jeg valgte at ignorere det.